Hey, forresten, Malle. Du skal fandme aldrig nogensinde slå mig igen med din lille bøsserøv. Se på mig, mand, når jeg taler til dig. Hey. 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 Prøv at se på mig. Hallo? Hallo? Det er jo kæmpe på det her. Hvor hurtigt det var gået der? Hvad? Det her det er Carsten Gravgaards selvforsvarsturné. Du har fået en pizza, eller hvad? Prøv at se, sådan en bum som ham der, ikke? Prøv lige at filme over på ham. Har du ham? Okay, nå, så fokuserer du på mig igen. Sådan en bum som ham der, ikke? Så sidder og spiller fejl, ikke? Det er, som man kan gøre med ham, ikke? Det er jo. Tænk på ham, ikke? Hvad er det første, man tænker på? Det er ikke at knalde ham ind sådan der, den er det. Bam! Sådan der, ikke? Bam, man siger det bare, ikke? Og så når han ligger der ynker, ikke? Det ynker. Hvad er det der? Bam, bam, bam! Så bagefter. Bam, bam, bam! Og så hvis man lidt har lyst til, ikke? Så tager sådan en flaske her. Tryk den lige ind i hovedpunkten. Ikke sådan en smager, ikke? Det er selvforsvarsvåben, ikke? Så der er ikke noget at gøre. En simpel fjernbetjening. Så hurtigt skal det gå. Spasser, mand.